Hej alle sammen. Den her video, den er lavet til både hele Danmark. Den er lavet til skat. Og den er også lavet til min familie og min hustru Charlottes familie og vores venner i Danmark. Og jeg er rigtig, rigtig, rigtig ked af det i dag. Det er nemlig i dag kommet frem, at Danmark som land ikke ønsker at se os overhovedet. Det vil sige, det vil de egentlig gerne, men vi har ikke råd. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor. Det er nemlig sådan, at hvis jeg eller Charlotte, eller os begge to, kommer til Danmark, og under vores ophold i Danmark, besvarer en eneste e-mail, besvarer et eneste telefonopkald, eller taler med et eneste menneske om noget, der er bare perifert, arbejdsrelateret, så bliver vi skattepligtige på personskat i Danmark. Det har Danmark bestemt, at sådan skal det være. Sagen er jo den, at vi ejer selskaber i Danmark, og vi ejer selskaber i USA. Vi betaler personskat i USA, for det er der, vi bor. Vi betaler ingen personskat i Danmark, fordi vi ikke bor i Danmark, og fordi vi ingen rettigheder har i Danmark. Vi kan ikke få lægebehandling, vi kan ikke komme på sygehuset osv. i Danmark, uden at betale selv. Det er også okay, for vi betaler jo heller ikke til kassen. Vi betaler til gengæld selskabsskat i Danmark, i dygtige mængder. Og det er så sådan, det er. Det har jeg dybest set ikke noget problem med, selvom jeg intet, gentager, intet trækker på Danmark og det danske system. Det er jo sådan, reglerne er, og dem overholder vi selvfølgelig. Men nu har skat altså meldt ud, at hvis vi kommer til Danmark og foretager os noget som helst arbejdsrelateret, jamen så skal vi betale skat i Danmark af alt, hvad vi tjener som personer. Det skal vi stadigvæk her i USA selvfølgelig, fordi det er her, vi bor. Og det har vi naturligvis ikke råd til. Det er derfor, jeg har kaldt den her video Danmark stinker. Og det gør ondt på en gammel ærkepatriot som mig. Jeg har altid været villig til at give blod og for den sags skyld mit liv for Danmark. Det er slut. I kan rende mig for at sige det lige ud. Det her, det kan I Danmark, og nu er det jo ikke dig, Peter, Paul og Jens og hvad I hedder alle sammen, der er skyld i det her. Det her, det er systemet Danmark. Det her, det kan I ganske enkelt ikke være bekendt. Jeg har altid betalt skat, og jeg har aldrig snydt i skat overhovedet. Og jeg har betalt mange, mange, mange millioner kroner til det danske system. Det kan ikke være rigtigt, det her, der foregår. Det, I får ud af det nu, det er, at nu vil vi naturligvis grundigt undersøge mulighederne for at trække al aktivitet ud af Danmark. Hvorfor skulle vi dog drive selskaber i Danmark og lægge selskabsskat i Danmark, når konsekvensen af det er, at vi overhovedet ikke engang kan få lov at komme til Danmark og besøge vores familie eller vores venner? Det hænger ganske enkelt ikke sammen på nogen måde. Jeg synes, at det er tragisk. Jeg synes, det er sørgeligt. Jeg har i dag måttet meddele to forskellige arrangører af arrangementer i Danmark, at jeg nok desværre ikke kan komme til Danmark og være hovedtaler på det ene arrangement og gæstetaler på det andet arrangement. På trods af, at det er det amerikanske selskab, der sender mig. Sagen er jo den, at hvis jeg under mit besøg der, hvor jeg skal tale om markedsføring og online osv. osv., besvarer bare et spørgsmål fra et menneske, så arbejder jeg. Og så bliver jeg skattepligtig i Danmark. Så ja, det er nok det. Jeg ved ikke, hvordan og hvor nemt vi kan komme i gang med et amerikansk statsborgerskab. Men det er vi selvfølgelig nødt til. Danmark ønsker ikke os. Vi ønskede Danmark. Det er jeg ikke så sikker på, vi gør mere. Hvor har jeg dog en grim smag i munden, og hvor er jeg dog egentlig ked af det. Men jeg synes, jeg vil dele det her med jer. Ha' en god dag. Tak.